I det her projekt der er vandværket arkitekttegnet, og det kommer til at ligge i nogle grønne omgivelser. Derfor så har forsyningen ønsket, at de her drikkevandstanke skal graves ned. Samtidig så er der to helt grundlæggende elementer. Den ene det er forsyningssikkerhed, og den anden er drikkevandskvalitet. For vores del har vi leveret et Veholite-rør, som er et letvægtsrør. Det er også et rør, der kan leveres i lange længder, tilpasset det konkrete projekt, og det kan svejses sammen på stedet. Det betyder, at det er mere bæredygtigt at producere end et tilsvarende massivt rør. Det betyder, at det er mere bæredygtigt at transportere eller håndtere på grund af den lave vægt. Det, at det er et helt system uden samlinger, gør, at man kan forvente en levetid på mere end 100 år. En af delene, som var meget vigtig for Novafos som bygherre, det var, at vi havde styr på bæredygtigheden i det, vi laver. Og vores idé, det var, at man skulle tage og sammenligne tre tankkoncepter. Den ene, hvor man laver nogle tanke overjordisk i beton og bygger et hus hen over det. Den anden model, det var at lave nogle rustfrie ståltanke inde i en bygning, igen overdækket. Det tredje alternativ, det var så at bruge rør, som vi ser her, grave ned i jorden. Der blev lavet meget, meget grundige beregninger over, hvad kostede det ene og det andet. Og det tredje, dels i, hvad koster investeringen, to, og hvad der var vigtigst i første omgang, hvor tungt et fodaftryk sætter den ene og den anden og den tredje løsning. Og det var tydeligt, at den løsning, som var den letteste, det er det, vi ser her bagved. Og derfor blev det besluttet, at der skulle laves nedgravet tanke. Vi lærer jo af alle vores projekter, og det har vi også gjort i det her. Først og fremmest fordi det er første gang, vi leverer så store rør i de her mængder. Der vil altid være nogle udfordringer, som vi kommer til at løse hen ad vejen. Vi har været involveret tidligt i projekten og har igen lært vigtigheden af at kunne bidrage til helheden, ligesom vi også deltager aktivt i, at vi alle sammen, og ikke mindst bygherren, som er forsyningen, får et forhåbentlig godt og funktionelt vandværk, som fungerer i rigtig mange år.